Vi spiller Minecraft igen. Længe ventet. Ja. Fordi vi kan. Ja, og fordi vi har lyst. Mm. Og vi spiller på Google. Nej. Og vi spiller apropos survival. Ja, fuld survival. Se, jeg er ikke en skid på os. På en server, vi har fundet. Og apropos... Så tyk du er, ja. Der er en TNT. Der står gangemstang. Og Nå ja, apropos det er server... sejt. Måske lige... Apropos server, så har vi snart fået vores helt egen server med IP. Med IP. Det var Ja. ret mange server der er med. Nej, men sådan en rigtig server. Det glæder mig til, når den er færdig. Ja. Men ikke kan det være en forkert fyr. Det er vist det her mig til sættelsen. Ja. Og der er masser af plugins på. Ja, der er vist 14 sider med plugins. Det er meget dejligt. Jeg slapper lige det her træ. Nå, det kan jeg ikke. Der er ikke væltet. Au! Mange skammer. Her, der kan vi. Hey, ham der ninja! Du er anden rank. Højeste rank, det er owneren, så du er anden rank. Er jeg 18? Ja. Det her træ. Kan man TP? Tror jeg godt. Ja. Man kan ikke gøre det her. Kom, Nu skal det her. gå efter cash. Jamen, vi går jo hen til sprog igen. Nej, Jo, det er den der vej på mig. nej. Jo. Det var den der vej. Ja. Fordi herover der er wilderness. Eller not wilderness. Jeg har et stykke træ. Lol, her er der også safe zone. Ja, Er der? det siger. Jamen, der var også safe zone lige herover. Ja, det er derfor, vi skal bare videre. Vi skal bare gå. Så kom. Nej, hvad laver du? Kasper, kom nu. Hvor er du hen? Ja, Nå, der. Jeg er ikke. Bag dig. Nå, på den led vinkel. Så går vi ud på heden. I dag skal vi dreje. jeg er lidt tør for mad, så jeg kan ikke løbe. Ej, allerede. Jeg har ikke noget med. Jeg er klar. Idiot. Det var det. Der går en derovre. Skynd dig. Og der går også en anden mand. Nej, Jakob, de her armer på alt muligt så til hovedet. Det er for sjovt. Det var ikke sjovt. Hvis du var død, der jeg havde dræbt dig 3 gange. Hallo, vi bygger. Skynd dig. Flygt, den kommer. Jævlinge. Slap. Døde du? What the... Hvorfor spawner jeg lige pludselig her? Død. Han har et tabt. Han har lige tapet en derhen med en diamantarmer. Jeg blev skudt. Jeg kan godt lide, at jeg bare er på vej væk. Hvor er du henne? Jeg er lidt mærkeligt sted hen langt væk på den tur. Hvad sker der? Jeg er i en snowbike. Nå, Jeg er i en crafting, så kan jeg se. så ved jeg godt, hvor du er. Sådan nogenlunde. Jeg kommer hen til dig. Prøv lige bare at stoppe der, hvor du er. Du kan Jeg ikke begynder bare 103 med det. Accept min TP. Prøv lige. Ej, seriøst. Du skal jo stå stille. Nå. Sådan.
der. Derpty. Efter mig. Vi kan bare bygge et dirthus. Oj. Eller et jungletræshus. Prøv lige vent. Et hus Hey, hedder ja, dirt. der er en jungle her. Den bor vi i. Ja, et hus hedder dirt oppe i toppen af træet. Og så har vi en borg, og så kan vi holde udkigstårn, fordi det her ikke er så langt ude fra spawn. Jeg tror, der er en kræber. Der er 2 kræber. Jakob. Hvad? Kan du besvare mit tippe? Prøv lige vent. Så. Der er et hus lige her. Nå, oppe i toppen af det her træ, det er også. Det her træ, det er vildt. Creeper? Der kommer en mand løbende mod mig. Det er faktisk lidt ligesom at spille Call of Duty der. Slå en edderkop med noget jord. Det er bare mega okay. Altså en eller anden kæmpe edderkop, der bare står og slår med jorden. Kramdiller. Nej. LOL. Lol. Kasper, er du sådan besvare mit tippe? Ja. For hulen den her brede her. Jeg går i gang med at lave vores hus. Ja. Vi skal også have en kæmpe stor farm. Hvor er du henne? Jeg er lige bag. Nej, men Jeg er henne i en snowboard. Nå, Jakob. Skal vi? Nå? Jamen, jeg har fundet et godt sted, vi kan bo. Jeg har fundet et palads. Og ja, Hvor sindssygt. Jeg skal være tror, sådan det er... jeg var lidt spændt. Ej, det er allerede halløjs her. Ja. Kasper, der tog delta lige bag. Jamen, jeg tipper lige til Google. Jeg har fundet et godt sted. Så, få det tip her, accept. Dør. Jakob. Tak. Gør det igen. Hvorfor? Fordi... Lige en gang til. Skal du bruge noget mere træ, Jakob? Ja. Jeg går ud og slapper noget træ. Er det det her træ, vi skal bruge? Nej, Grantræ, nå? det er normalt træ. Jeg får sige. Halle, der skal være sådan en stort tårn, og så kan vi kigge ud over her, fordi der kommer der nogle gange nogen fra spawnen, der skal ud i wilderness. Jeg begynder at mine. Og så kan vi holde udkig fra dem. Og så kan vi måske gå totalt attack på dem. Attack. I en gruppe. Kan man ikke tænke at lave fake med? Det ved jeg ikke. Prøv lige. Hvis vi skulle have en fake, hvad skulle det så hedde? My Little Pony. Nej, jeg laver en. Der har invited dig til en faction. Kan vi tænke det er mig? Punktum. Kom. Nej, der. F join ponies. F. Nej, ikke X.
skrevet det? Og så Y. Z. Hvad? Z. Og så stort Z. Så. Prøv lige at holde. Hvad? Så ikke noget. Har du mødt en anden gang? Hvorfor er der bare meget jord? Jeg har invitet dig til... Ja. Jeg kan godt ikke besvare dig, men han vil mig, om vil jeg gøre. Du skal vel bruge min vand. Du skal stå stille. Ja, det er det. Klar nu. Hvordan er der en mand, der knagter? Du kan bare skrive... Ja, der ligger en flygtet, men så kunne det også, det var under vand. Og jeg var slet ikke tæt på bunden. Så jeg går lige her. Ja, nu når jeg har nogle træsaplings, hvis normalt træ, Nej. Nej, men jeg kan skaffe det. så gør det. Du er ikke. What? Så bare igen til jer. Hvad skal jeg lige for det så? Drenge, 4 minutter. Hør I? Kan du ikke gøre det, når Kasper han har væk? Nej. Fordi I kan gå ind igen lige så snart I er klar. Nej. Det tager ikke... Så jeg skynder, så der er det 10 minutter. Så kan vi det mindst udnytte tiden, når Kasper er her. Nej. Jo, vi kan. Jakob. Hvad? Ja. Hvad? Hvor har du det kraftigt mellem 2 mod 1? Jeg har noget til dig, Jakob. Kom nu. Ja. Okay, jeg snapper lige det der træ. Nej, Kilopan, vent lige. Jamen, jeg kan jo bare lige... Nå, ja. Så jeg lige herovre. Kom lige. Wow, du står nede i jorden. Du ligner sådan en dværg. Lol. Jeg har lige givet dig en stenhakker og en stenslag.